til anden del af den her oprydning-agtige samling. Vi har gjort det her indtil videre, og det tog sådan lige lidt, jeg klipper også noget af det sammen. Og tager musikken. Og så vil jeg lige hælde dem her. Jeg tager lige alle de her mænd og damer og sådan noget af, så de ikke lige er det. Dem lægger vi herovre i en bunke. Og hvis nu, så er det okay. I må godt skrive, hvad jeg kan gøre bedre. Eller sådan noget. Det er bare ikke altid, fordi jeg filmer på en iPad, så det er ret svært for mig. Fordi på min telefon, der skal det. Så jeg har dem. Jeg har også lavet nogle selv af dem. Det er den, der glimmer ind. Dem har jeg lavet selv. Og en ting der, dem ligger vi lige her. Og så sammen med dem her. Det er det. Og ikke til dig det her på min hånd, det er en eller to. Og hvis der er nogen, der går på min skole, så ved de, hvem jeg er, når jeg har den der ananas på min hånd. Det har jeg altid så. Så stiller vi det her. Så er jeg ikke så meget tilbage. Så er jeg kun de her heste. Stiller vi lige her. De ligger lige der. Jeg skal også nok fortælle deres navn. Og hvis I ikke kan huske det, så er det London, Star, Hippie og Aloma. Og det der, det er Remus, han har også en tvilling. Det der, det er Freddy. Det der ved jeg ikke, hvem skal være. Og det der må de jo skrive i kommentaren, hvem var. Og det finder jeg også ud af, hvem der tager en video. Så tager lige dem, som jeg ved. Så må jeg lige... Ja. Der. Og selvfølgelig hænger de også sammen. Så hænger de to sammen. Og de to sammen. Ikke tager altid, det er meget dårligt. Og så har vi stadig lidt der. Og så de her hønner. Der tager jeg også lige den her klods med. Fordi de andre ikke høres der. Fordi jeg har ikke en mere høj. Det. Og så finder vi de. Oh my god, der var 2 køller og 2 æbler. Så gør jeg lige sådan her. Gør det bare på den ene side og på den anden side. Og så scanner på dem her. Her. Så for dem tror jeg lige stiller her. Det samme strilerne giver vi kritisk. Og så den her, det var faktisk ikke meningen at skulle med. Men det ved jeg ikke hvorfor jeg har. Det synes jeg bare sådan, jeg kommer i hvordan studie eller noget. De har ikke de der, men det er rigtig godt. Så den er også herovre. Og så er det tid til den her masse. Og den er også ret rodet i, og der har jeg også nogle heste i. Så, og menneskene, de kigger sig herover. Jeg har faktisk lige tænkt på, at vi lige skulle have gjort den her klar. Fordi jeg bruger den som normalt grusbanen, så de kan øve dressur og sådan noget. Men så har vi også den her bane. Men den her grusbane, den kan også ret godt lide, fordi det giver et godt sound. Så det kommer også godt, fordi jeg ikke til at det der. Det kan bare
se. Men så kan I se, at det gør sådan. Det kan I ikke. Sådan. Nej. Sådan. Hvor har vi? Så de der ud, de har sådan noget. Træk to. Og den her, det er den der spilling med en. Som er et spilling med en. Den er rigtig flot, synes jeg. Så er den også det her dækken. Så ligger vi... Jeg kan ikke lige vise, hvor det ligger, men det ligger et sted. Så, og det samme med hende. Og den her, den er ikke fin. Så er vi det her. Og så tager vi lige det her dækken, hun har på. Så. Ja. Ja. Så tager vi det af. Og jeg skal nok lige vise, det er det her dækken. Et gammelt dækken. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har fået det fra. Og det samme med de andre, det kan jeg heller ikke huske. Og jeg taler ret meget på, men det gør jeg, så det må I bare lige leve med. Og så... Så den her hest, den tager vi lige hurtigt hovedtøjlet af. Den ser sådan her ud, og den hedder Sunshine. Den er rigtig flot. Så den tager vi lige der. Og de her hovedtøjleting, dem tager vi lige herovre i bunden. Der er nemlig... Så ja. Og det samme med han her, det gør vi her. Og han hedder Wachowski. Hvis I husker det, så var jeg tænkt på Sonic, fordi der er i den familie, der hedder de Wachowski. Så det fandt jeg nemlig ud af bagefter, jeg havde glemt hans navn. Og så de her to spillinger. Ja. Så jeg tager lige hovedtøjet på dem. Og så snakker jeg lidt om det. Og jeg går til ridning, så jeg tror også, der kommer nogle shorts om det. Så det gjorde jeg. Og nu prøver jeg at komme ind på en anden rideskole. Fordi det andet, det bliver sådan lidt irriterende. Og jeg rider på islænder også. Så det er noget, jeg smider der til hovedtøjet. Og det var egentlig det, som sådan, jeg havde sådan, og nu er jeg begyndt at starte videoer op og sådan noget. Det håber jeg virkelig, I er glade for. Det håber jeg faktisk. Endnu lidt. Please ikke skrive dårlige kommentarer. Og jeg ved godt, at senere så laver jeg mindre videoer. I promise I will. Så han er klar. Så er herovre. Så har vi Sunshine. Og nu er det her. Ja. Så. Ja. Så jeg har reddet på de første heste, jeg reddet på. Der var nogen, der hed Frida og Sunshine. Nej, ikke Sunshine, oh my god. Hvad var den hed? Frida og smørbnop på et eller andet. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Så langt er noget med den her. Og så jeg sad en tur. Men I må godt skrive, hvis I går til ridning, og jeg også sådan lidt ting med deres slags. Og jeg styrer bare lige. Der er ting, jeg ikke forstår, fordi... Og så forstår jeg ikke, om der er nogen, der siger, at det hedder slice eller slike. Det ved jeg ikke, så det må I lige skrive i kommentaren. Men nu er jeg i hvert fald færdig med hende, og så det sidste blok af det. Det kommer til at være med lang tid. Eller, ja, det var det for den her video. Ja.